Hvornår er man egentlig dansker? Og hvornår er man ikke? Og hvordan integrerer man sig ordentligt? Og er indvandring faktisk godt for Danmark? Mig og min makker Victor, vi har tænkt os at undersøge et emne, der har skabt rigtig meget konflikt i de seneste par år, nemlig udlændingekonflikten. I konflikten er der to sider. Der er rød blok, og der er blå blok. I rød blok vil de gerne have, at indvandrere får en chance til, efter de har kommet i fængsel, og de vil gerne åbne grænserne mere, for at indvandrere kan komme ind i landet. Vi har også blå blok. Blå blok vil gerne have, at indvandrere bliver sendt hjem efter første dom, og vi kan se på de her statistikker, at det meste kriminalitet, der bliver begået i Danmark, er af indvandrere. Men kan man egentlig ikke godt begynde at miste arbejdskraft, hvis man lukker for grænserne? Her i Danmark kommer meget af arbejdskraften fra indvandrere. Problemet ved at gøre grænserne tættere, gør det svært at komme ind i Danmark som indvandrer. Det vil også sørge for, at der ikke er lige så mange arbejdspladser, der kan blive udfyldt. Det vil sige, at økonomien den vil falde en del her for Danmark. Der er ikke lige så mange til at trække pengene ind til Danmark, og det vil ikke være så godt. Mange af Blå Bloks argumenter er bygget op på, at de her statistikker, som vi kan se her, 94% af dømte bandemedlemmer har udenlandsk baggrund. Eller den her. 10 ud af 12 og voldtags overtægter begås af indvandrere eller efterkommere. Eller den sidste her. 44,5% indsatte i danske fængsler er indvandrere eller efterkommere. Hvordan vil det egentlig virke, hvis kriminelle indvandrere bliver sendt hjem til deres hjemland? Og vil det virke? Jo, altså Blå Blok, de siger jo, at de bare frivilligt vil skulle tage ud, ellers så vil politiet nok komme efter dem. Men er vi sikre på, at det vil virke? Ja, det kan man jo godt være bange for.